Sådan. Okay. Sådan. TV-kokken. Altså, hvis man bliver lidt sulten af en aften, ikke? Så kan man tage sådan en Asian Kitchen fra Kvickly for eksempel. Eller et eller andet sted. Man åbner, så tager man lige lidt her. Bare lige lidt sådan lidt fong, ikke? Sådan der. Så kan man kan gøre mange ting. Man kan for eksempel lave sådan en rød pesto. Man kan også lige tage sådan en af de grønne. Bare lige sprede ud over, ikke? Og så har man bare sådan en eftermiddags aftensnack. Helt tør. Tobias, hvad siger du til det? Hvad siger Karsten? Jeg bliver lidt for urolig over hans spisevaner. Men han er god til at lave mad. Det må man give ham. Det er virkelig det, jeg faldt for ved ham. Det var hans skills i et køkken. Det var så vildt, altså. Vores første date, der lavede han rå fiskefingre med fiskesovs. Altså, det var virkelig lækkert. Nej, tak. Jeg vil det.